Det gode ved at lade din kvinde komme først, er, at du bryder lidt det der manuskript, som mange par har, hvor det ligesom handler om kysse, kysse, røre, røre, knalle, knalle, komme, og så er det done. Lad din kvinde komme først. Vi ved faktisk, at 95% af heteroseksuelle mænd får orgasme, når de har sex, hvorimod kun 65% af de heteroseksuelle kvinder får det. Det synes jeg, vi skulle tage at lave om, fordi det betyder faktisk noget, at man får rigtig meget nydelse ud af det. Plus, når der er, at man flytter fokus over til at lade kvinden komme først, så opstår der noget nyt. Det går ved at lade din kvinde komme først, at du bryder lidt det der manuskript, som mange par har, hvor det ligesom handler om kysse, kysse, røre, røre, knalle, knalle, komme, og så det er det done. Og det der manus, det er der ikke rigtig nogen, der sådan er styrtet hjem gennem byen for at udleve for 27.000 gange. Så hvis du gerne vil have bedre sex, så er det måske tid til at prøve noget nyt. Så Manu, han kommer med et nyt manus. <laughs> og øh, jeg synes, vi kom ind på rigtig mange gode ting, og derfor så bliver det en masse gode råd blandt andet sekunderet af de her to fantastiske, kloge kvinder, øh, hvor vi diskuterer det, der er vigtigst i det her i livet, synes jeg i hvert fald, nemlig sex. Gør dig selv en tjeneste. Gå ind og hent podcasten, og på 10 minutter, der kan du så lære, hvorfor du skal lade din kvinde komme først.